Hej sammen og velkommen til den her Minecraft-video. Jeg spiller noget, ja, det her er en ny serie. Og jeg spiller Skyblock på en af jeres server neder. Jeg kiggede bare lidt på Minecraft, så var det en server med Skyblock. Så nu, nu spiller jeg sgu lidt. Jeg havde lige lyst til bare at lave sådan noget chiller og noget. Bare sådan et chill eller noget. For jeg har ikke oplevet det i mega lang tid. Og jeg magter ikke. Jeg magter godt nok ikke op til LOL. Så nu får jeg lige noget Minecraft. Om I vil det eller ej, så får I det. Nå, får jeg nogle... Sige... Det ser ikke ud til at jeg får noget. Indtil videre. Oh. What? What the fuck? Der er sådan en del ting i den her. Okay, et oak sapling. Yes, jeg fik ikke noget. Det var fedt. Jeg tror bare jeg tager alt hvad der er i den her. Og så ødelægger jeg ellers den. Og så laver vi sådan en satan her. Så er der også cobblestone generator. Hvor jeg skal lige lave en vi kan jo ikke have at jeg mister mit vand. Så jeg laver lige en infinite water source her. Bare lige så vi er sikre. Fordi jeg magter simpelthen ikke at være sikker. Så har vi det på plads. Så vil vi lige dem her op. Og så kan vi lave et så stop. Sådan der. Og så kan vi lave. Det går nok lidt en minimalistisk ø den her. Men det skal vi nok få ændret på. Jeg skal bare lave få noget koblet til den her. Wow, nå, ja. Fuck, jeg blev bange der. Hov, hvad sker der her? Nå, kom an. Stop. Tak, sådan der. Så kører bussen. For helvede. Hvordan? I doesn't understand this. Jo, okay, så er den bare der. Det var godt. Jeg tror jeg har lidt en idé med den her ø. Og det bliver at jeg skal bare have noget cobblestone her. Og så skal jeg ellers fjerne alt jorden. Så skal jeg være lidt påpasselig med ikke bare fjerne det under mine egne fødder. Men så skal jeg få lavet sådan en kæmpe stor cobblestone underlag. Og så ellers bare få noget farm op at køre og sådan noget action. Jeg er ret sikker på, jeg skal jo passe lidt på med, at jeg ikke mister alt mit græs, men jeg er så næsten sikker på, at hvis man placerer, hvis man har noget jord og så har noget vand bare i sådan en source block tæt på det, så kommer der lige så stille græs. Grå lige så stille græs der. Så det burde ikke være noget problem. Men jeg, altså bare for at være på den sikre side, så tror jeg lige at jeg beholder noget græs. Og der er mange gode potentiale for noget farm her. Det bliver meget godt. Også nogle svampe. Skal vi få lavet sådan et stort rum. Stort mørkt rum, hvor vi kan gro vores svampe. Fordi vi skal jo have vores svampe. Ellers så går det ikke.
Skal lige have, jeg ved ikke hvor meget skal jeg have, 32 tror jeg, så går jeg ned, og fordi det smarte er, at man kan gøre sådan her, og så kan man, yes, wow, freaky shit. Sådan, så har vi ligesom et underlag her. Det er meget godt. Så kan vi gå op igen. Oh, wow, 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 wow. Nå, fuck, jeg troede, jeg skulle til at dø der. Alt muligt. Så kan vi ellers bare, yes, begynde at grave lidt her. Så jeg tror bare, at vi ligger der, at vi lader det der vand blive der for at være på den sikre side. Fordi at jeg bryder mig ikke om at dø. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg synes simpelthen ikke, det er rart. Det er faktisk, når jeg sidder her, så synes jeg, det er lang tid siden, at jeg bare har siddet og chillet lidt med noget Minecraft. Bare siddet lidt stille. Nogen vil nok mindre kedeligt. Men fuck der, ja. Kan man jo sige. Altså hvis ikke det her, det bliver ikke noget tryk. Den her serie, det bliver sgu ikke noget specielt. Det er bare mig, der spiller Minecraft. Og så kan det så blive så sjovt, som det kan blive. Det kan godt være, at jeg kan lage nogle venner med. Det ved man jo aldrig. Det kunne også godt være spændende. Jeg så lige i sporen, at man kan, der er en command, som man kan adde folk til ens Iceland. Jeg skulle lige sige Iceland. Yes. Adde dem til vores Island her. Hvorfor sker det her? Det undrer mig en lille bitte smule. Hvorfor? Island, bare dø. God jord, bare dø. Nej, ja, du er god jord. Du er ikke så god jord. Nej, det er du ikke. Ja, du er også god jord. Ja, god jord. Jeg elsker den lyd. Næ. Oh, pis. Sådan. Yes, det er fantastisk. Jeg skal passe på, at jeg ikke mister alt for meget jord. Fordi det er mega vigtigt. Fordi man kan jo ligesom ikke, altså cobblestone, det kan man jo få basically uendelige mængder. Men jord, det er sådan lidt mere, det er lidt sjældent. Det får lidt en anden status i Skyblock. Fuck. Jeg troede, jeg havde så ved ærligt talt, at jeg havde cobblestone der. Yes, det er godt det der. Og der er okay, der er ikke der. Fuck. Jeg bliver en lille smule paranoid. Men det kan man det er sgu svært ikke at blive, synes jeg. Når man er på sådan en svævende ø. Og går rundt lige på kanten hele tiden. Bare sådan for at arbejde lidt. Fint, så kan vi også godt eliminere den her. Dø. Og så kan vi ellers bare den der, den skal ikke dø. Den er dyrebar. Jeg skal lige blandt. Prøv lige at vente. Jeg kan gøre det her rigtig smart. Bare ved at lave et hul der. Ja, lige meget, jeg mister lidt cobblestone.
Sådan der. Fordi der er jo ikke nogen, der dør ved, at, at der kommer noget, noget vand ned der. Så nu kan jeg bare få lidt mere... Lidt mere cobblestone. Det er meget godt. Og lidt mere cobblestone. Og jeg skal lige huske at få lavet min... få lavet min... Infinite Water Sword. Wow, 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 wow. Chillax. Infinite Water... Ja, det her. Infinite Water Sword. Sådan der. Jeg tror ikke, det er noget problem, at det render ud der. Åh, oh, nej, fuck. Nej, fuck. Kan man ikke... Jo, åh. Oh. Okay, det var et problem. Så gør man lige sådan der. Sådan der. Og så kan vi så ikke have vores vand der. Det går ikke. Så skal vi lige... Åh, oh, fuck, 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 fuck. Slap af. Så kan vi... Wow, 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 wow. Sådan der. Og så er vi oppe at køre igen. Det var lidt fejlet. Det er fandme rart, at man... jeg ved ikke, om det er bare sådan en feature i normalt Minecraft, at man kan... Tag obsidian med en spand, og så bliver det til lava. Men det er i hvert fald lidt, det er i hvert fald rart at have skyblock. Jeg kan mærke, at det kommer til at redde mig nogle gange. Fordi når man først er løbet tør for lava, så er der ingen kære mor. Jeg tror, at jeg skal lave sådan en, jeg ved ikke, 100 gange 100 platform eller sådan noget. Ej, jeg tror sådan noget 64 gange 64. Det passer bedre til Minecraft. Skadet med mig at bruge noget cobblestone. Det bliver kedeligt længden. Det må jeg give jer. Hvem er det, der har 134.000 eller et eller andet? Det forstår jeg ikke. Men det lyder rart. Altså 164.000. Nej, 134.000. Det er ikke just småting. Det er mange ting. Eller det er stort, eller det er store mængder af ting. Det må man give dem. Jeg kan lige... jeg magter det ikke. Jeg magter det ikke. Er det her... Yes. Så kan jeg lige så stille begynde at... udskifte med... Wow. Yes. Og... sådan der. Jeg er mega bange for det her. Jeg er virkelig, altså... sådan, virkelig angst. Det er ikke fordi jeg sådan er højdeskræk eller noget. Det er slet ikke det. Det er bare det der... Det er bare den der paranoia der. Man bliver æder med en paranoid. Jeg sidder bare... og borer min lille finger ned i shift-knappen. Det var sådan en pickaxe. Så kan vi lige få lavet et par nye. Hov. Derp. Det er typisk det der. Jeg skal... Nej! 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 Hov. Hvad? Hvad fanden? Nej. Okay, jeg får det fikset til næste gang. Jeg tror bare, jeg stopper videoen nu. De skal heller ikke blive alt for lange. Sådan, den her bliver sådan en lille kvarters tid. Jeg tror, det skal blive en kvarters tid. Yes. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med. Og så ses vi i næste video.